Herlev Hospital er en by for sig selv, og Herlev By er en by for sig selv. Ideen var at ligesom at lave de to ture, som ligesom kommer til at forbinde de to byer. Så får man at vide, hvor man skal gå hen. Du går derhen, du drejer til venstre, du lægger mærke, du hører nogle forskellige stemmer osv. Det er ligesom en lydfilm i den film, du går i. Du går i et rum, og så går du ind i et andet rum med høretelefoner. Hej og velkommen til denne audio walk. Den hedder Herlev i farver. Jeg er glad for, at du vil med. Der er et sted, jeg meget gerne vil vise dig. Et sted, jeg ikke tror, du kommer til at glemme, når du først har set det. Der er 1571 skridt derhen. 1571. Men jeg føles med dig hele vejen. Forestil dig, at alt, hvad der er blevet sagt gennem årene her i byen, stadig svæver i luften. Og at vi har fanget noget af det til dig. Du passerer Café Bobby om lidt på din venstre hånd. Jeg har jo været gift, jeg har tre voksne børn. Umiddelbart er der måske ikke så meget at se på her, men lad dig ikke narre. Det hele findes her, ligesom det findes alle andre steder. 534. Kig op til højre. Kan du se det mægtige højhus, der tårner sig op? Det er Herlev Hospital. På mig virker hospitalet som en stor organisme, der jonglerer med begreber som liv og død med største selvfølge. Inde i hospitalet venter der et farveorgie. Kunstneren bag værket hedder Paul Gernes, og han havde en unik forståelse for farver. Lad os trænge ind i kunstværket og idéerne bag alle disse farver. Lad os prøve at finde ud af, hvad det var, han ville, Paul Gernes. Til at hjælpe os med det, har vi nogle forskellige mennesker, der har et indgående kendskab til Paul Gernes og hans værk. Jeg tror, at min far betragtede Herlev som et hovedværk. Jeg tror, det var noget, han var meget stolt af. Det der, at farven ligesom havde en helbredende virkning, eller havde en historie at fortælle, det gik han meget op i. Og det troede han på. 1566, 1567, 1568, 1569. Nummer 2, den starter her på 20. etage, hvor man så står og kigger ud over kvarteret. Så står man her og kigger ud over det her område, og så hører man stemmerne. De snakker om farverne, farverne på deres huse og alt muligt andet. Prøv at finde et af de blå huse. Den har blå på huset, men det, nu, det var malet, før jeg flyttede ind, så jeg kunne godt tænke mig, det blev rødt. Lad dit blik vandre hen over husene og haverne i kvarteret. Din forvoksede øre fanger nye stemmer, hver gang du drejer hovedet bare en lille smule. Vi skal ud af hospitalet nu. Hold øje. Du er kommet ud i virkeligheden igen. Fra et kredsløb til et andet. Bare fortsæt lige ud. Denne audiowalk var skrevet og produceret af Claus Handberg, Christer Molsen og Tim Hindman i Det Tredje Øres studio. Musikken var af Claus Handberg. Guidestemmen var Helene Schütters.